Jeg havde opholdt mig inde på Crazy Daisy, hvor jeg havde set Jakob, og han var der, og han havde drukket sig rimelig fuld i en flaske vin. Og jeg var bare tilholdt som sted. Og da han så gik ud cirka samtidig med mig, og han slinger meget, og jeg gik bag ham. Det var tilfældigt, jeg kender ham ikke. Så kommer vi så gående op til gerningsstedet, hvor det så sker. Hvor der er en mand, der står og er gang med at låse en bil op, hvor Jakob så mister overblikket, hvis du spørger mig i hvert fald, og går på ham og tæsker ham, og derefter flygter fra gerningsstedet. Du er så velkommen til at forlade retslokalet nu. Tak for din hjælp. På grund af mangel på beviser og på forkert eller falsk vidneudsagn idømmer vi hermed Jakob Madsen til 3 års betinget dom med yderligere krav på 25.000 kroner i erstatningsbøde.